når vi får et ekstra subscriber. Så gør det, når vi når 50 subscribers, så begynder vi at lave vlogs. Ja, men Milo vil helst ikke gøre det, så det kommer til at vi laver en ekstra kanal. Så længe de ikke er cringe. Okay. Men det er cringe nok, vi får. Ja. Nå, ja, det klipper fra. Nej, det gør jeg ikke. Men i hvert fald, her kommer en timelapse. Vi ses. Hej. Palm trees, they sway, but each night and each day I'm California dreaming about you. Oh yeah, got this world-class view, but it's you that I think about every time my mind's on it. And it's you that I think about every time when I feel lonely. And it's you that I call on my FaceTime when I need something real. Oh yeah. Work the night shift till late in the PM. I'm California dreaming. Yeah, you. California dreaming about you. California dreaming about you. Det er William. Nej, det er ikke. Nej, det er ikke. Må jeg ikke blive blokket op? Nå, men i hvert fald, så alle sammen, så er vi tilbage. Kan I give en status af? Ja, blå sengen blev taget ud, og grøn har kun dækket der seng med et lag ud. Og der er en tilbage på blå. Ja. Jamen, imens, jeg kom faktisk til at købe nogle ting til mig selv, imens jeg blokkede sengen. Og jeg købte sharpness. Okay. Så jeg er faktisk allerede parat til at gå i kamp, hvilket er mega lækkert og luksus. Ja, boy. Ja, boy. Ja. Nu skal vi dele alt. Ja. Alt, som ligger i fælleskisten. Du bruger Milos joke? Jeg bruger Milos joke. Det er fucking god. Nå, skal vi gå til grøn seng ud? Ja, det skal vi. Imens at... Vi kan tage den fra middag, fordi de har en vej. Okay, god idé. Vi prøver ikke engang til at se. Har du en hakke med? Så drenge, hvis der lige ligger 3 moraler, så må jeg gerne bruge dem, eller hvad? Er det det? Ej, vi spiller tennis. Jeg skal nok tage den. Nej, etter! Jeg fik seng! Godt. Oj. Så mangler vi bare rød seng. Så rød har kun et lag endstående. Hvad er det for nogle noobs? Okay, det er nok bare nogen, som ikke er lige så meget campers. Okay, det klipper vi ud. Nej, der var rød seng. Ej, det er blevet alt for rødt igen. Nej. Hvordan man vinder på rekordtid. Nummer 2. Nej. Ej, hvem? Ej, Sand, kom lige. Hvad sker? Nej, hvor er det billigt, det der! Han suffocater mig ind, hvor... Ej. Nu er det faktisk bare et dræb. Rød kommer. Nej, grøn kommer på vores, hen mod os. Han vil tage vores seng. Har han TNT? Ja, jeg tror han laver TNT-attack. Prøv lige at se om. Hold da op, han er god til at blokke. Hvor han fast? Nej, han er bare god til at blokke. Det er du, Sand. Den stiler. Yay, jeg dræbte ham. Nej, grøn kommer på en anden vej. Shit, jeg kan se ham. Vi skal tilbage, Milo. Skal vi? Ja, vi skal tilbage. Nej, jeg tager hans vej her fra midt. Så går jeg op her. Skynd dig, Milo, så. Nej, Nå, var det dig? Nej, Milo. Nej, Milo. det var ham den anden. Okay, der lavede jeg bare lige en piper der. Lol. Så laver jeg bare lige en piper der, fordi at... Ej, hvad laver jeg? Der er så mange gange, hvor jeg kommer til at gå på en bro, og så kommer jeg til at trykke A i stedet for W. Det er lidt. Jo. Jamen, skifter du ikke? Nå, nej, ikke når du går. Nå, men så, hvem er tilbage? En på blå. Nej, en på grøn, og så... Ej, jeg prøver altså at der var lære ham på grøn. skills, jeg har lært.
Men Hvor er det han? går bare ikke godt. Er han derinde? Nej, han døde. Oh my god. Hvor blev han af? Han døde. Nå. Så nu er det kun rød. Der er en der. En rød der. Nå ja, ham skal vi lige have på grund af... Ja. Og det er kun også rød. Mm-hmm. Og rød har mistet der sengen. Ja, det du tjekke op sidst. Nå. Han er der. Hej, rød. Hej. Hej. Ej, døde hun. Må jeg lige lade. Der er den sidste. Ja, og han har 8 liv. Men jeg har også fucking 1 liv. Og det tror jeg ikke, han ved. Det er vores... Nej, det er grøn. Nej! Jeg skal have med. Ej. Victory! Victory! Nu skal vi lige se det her. What? Der er ikke nogen, der blev skudt first med kill. fireball, så er det hele. Ja, Ja, det det er er- Sanders. Ja. Der er ikke nogen, der fik det. Der var ikke nogen, der Skal også vi blev... dø? Nå, men i hvert fald, vi ses i et nyt game. Vi ses. Hej. Ja, hej. Alle sammen, og så er vi tilbage. Og vi er... Hvad er det nu, det her map hedder? Det ved jeg ikke. UFO. Nej, det var et eller andet Invasion eller et eller andet. Nå. Nå. Hey, Nå ja, det er det der, hvor man er i en UFO eller sådan noget. Ej, Willy. Ej. Hvorfor ryster du den altid, inden du skal åbne den? Ja, fordi så laver den ikke det. Ja. Nå, men i hvert fald, jeg laver jo de timelapse, eller ja, det er til mig, der dækker sengen, så det gør jeg nu. Vi ses. Nå, nej, det er en af de der maps, hvor man ikke kan bygge særlig meget på sengen. Hvor så er der altid en blok ind til sengen. Nej, så Er det det er er blevet klippet fra, eller ikke? Nej, men i hvert fald, vi laver en timelapse nu. Check. Can y'all hear me? Cause the night is alive. I can tell deep inside that you want me to come and find you. It's light work, baby. And I know what you said. I can't get it out my head. I just don't know what you expect me to do. I'm looking for you. Yes, I'm looking for you. Hey, I'm looking for you. I see you over there, girl. Do you look for me too? I can tell that you do. Yeah. Good time in the air, can you feel that? Got a drink, no ice, can you chill that? I play find me with a feel that. Got no time for the noise, can you kill that? New school style, old school soul. Hard knock lifestyle, yes I know. I came a long way from the clumped up bricks. Now everywhere I go, rock pumped up kicks, huh? See me poolside with the red cup, lay back on the beach chair, legs up. Setting trends, we don't let the trend set us. Rocking the beard, and you know I got a fresh cut. And you know my quotes. I fill the world up with so much dope, but I fill the world up with so much hope. So there's contradictions in all my notes. Fuck that, throw the stakes on the grill, nigga. Got the whole world fucking with a real nigga, and there's really no reason to fight. Well, cause tonight is alive, I can tell deep inside. Hej alle sammen, og så er vi tilbage, og der er faktisk sket meget i det her game. Hvorfor er det, vi altid kommer op i de her hurtige games? Det er fordi... Det er fordi, vi er gode. Ja... Nå, men i hvert fald, så har I taget et hold ud. Hvad er det for et hold? Vi tog rød. Ja, vi er to røde. Og ja, og der var vi var lidt i panik på grund af allerede lige her i starten. Vores seng var ikke engang dækket, og de var allerede over hos os. Men det her det er en af de maps, hvor at der er en blok ind til sengen et sted, og man kan simpelthen bare ikke bygge en blok her, som vi Ja, kan se. men Willy, vi Så skal, derfor har bare, vi lavet en lille beskyttelse her. vi skal bare købe noget vand, og så... Ja. Hvad lavede jeg? Nå. Okay, er blå ude? Nej, det er de ikke. Skal nej. vi have blå ud? Men blå kommer helt alle sammen. Hele Shit. banden. Ja, det var Det også kan det. jeg nok ikke over. Jeg fik kun en af dem, og så kom resten også. De kommer 2. Ja, jamen de var 3, så dræbte jeg den ene. Så Hvor kom. mange TNT'er skal vi købe? Vi skal have 2 minimum. What? 10? Jeg har en. 10 diamanter for en... Nej, i guld. Ja, det blev dyrere. What? Men i 2 Okay, og 2 kom og så. 1 v1, så er det kun 5. Er vi klar? Ja, du fik ham. Ham Go, der bag ved enter. dig, Sand. Øj, fuck. jeg døde. Kan Ja, du? tak. Ja, sådan der. Godt. Okay, nu skal vi bare... Nej, der er jo et sted med dem også, hvor der kun er 1 punkt ind til sengen, så vi kan bare behøve kun Ja, en. okay. Men så mangler jeg 2 guld. Kan I give mig noget Men- guld?
Jamen, jeg er villig. Jeg har 6 skud. Sådan der, nu har vi... Okay, jeg Jeg kan har godt også en TNT. TNT. Ja. Okay. Jeg har også en TNT. Ja, så har vi begge to en. Der er en på... Okay, lad os skynde os derover. Skal jeg blive på en, eller skal jeg tage med? Du skal også lige dræbe ham der. Nej, bliv på øen helst. Hey, hvad hedder det? Jeg køber lige en team upgrade, før det er, vi går derover. Nej, men jeg bliver på en Milo, så... Ja, okay. Så, shit. Jeg er bare vores trap. Sand her, dias der. Ja, okay, kom. Blå kommer. Ja, jeg ved det. Flægten. Nej, de bygger en TNT-bro. Kan du skyde dem ned med en fireball, Nej, jeg har ikke. Sander? Ja. Godt sikkert. what? Det er en blå, han er lige ved os. Ja, sand. Kom, Der er kun et lag lige træ sand. ind til vores seng. Ja, nej. Nej. Nej, Willy. Nej. Kom nu, sand. Flyt jer. Do something. Åh. Hvor er han? Vores seng er åben. Ja! Skynd jer, dæk sengen. Dreng. Der er ham der. Ja, nej. Hvor er han? Han er der. Nej. Død. Nej, jeg blev taget til TNT. Nej. Blak. Dreng, jeg køber blocks. Holy shit. Fuck. Hvad sker der, dreng? Jeg er 24. Dæk vores seng. Oh my god. De kommer igen, og vi er... Det her kan kun trøste. Nej. Har jeg ikke noget i min ender? Nej. Ja. Jo, dreng, vi. Han er... Nej, shit. Nej, han er. Stik. Nå, ja, nej, det er bare 3. Jeg har ikke særlig meget liv. Nej, fuck. Men jeg skal have gået. De går benhårdt efter vores seng. Så kom der også lidt action. Det synes jeg nok ikke helt. Okay, jeg er 24 igen. Han kommer igen. Der er en inde på midt, og så en anden en, der jeg tror der er på vej ud til os. Nej, han er usynlig. Nej. Han har en blok i hånden. Smadrer vores bro, så han ikke kan komme. Nej, nej, der er en TNT, der blev sprunget eller sådan. Nej, jeg tog en fireball, men han er usynlig. Han kommer. Nej. Come on, guys. Nej, hvor kom det fra? Ja, han er usynlig. Nej, jeg rigt for seng. Hvor kom det fra? Han er usynlig. Bare slå ud over det hele, okay? Hvis vi rammer ham, så bliver han synlig. Han er der. Hvor? Der! Over. Øj! Nej, Nej, han blokker så. Jeg ramte ham ikke. Guys. Nej, jeg ramte ham ikke. Der er en her, der hugger sengen. Men Han får ikke noget knockback. Han hacker, han fik ikke noget knockback. Han fik simpelthen ikke noget knockback. Nej, hvad er det? Hvad sker der? Hvad skal der ske? Ja, tak. Han fik ikke knockback, han hacker. Jeg så det ikke. Han fik slet ikke noget. Det kan man se på videoen. Okay, vi Der har... er en til, der kommer. Jeg har 9 diamanter på mig. Har I ikke en diamant, så kan vi få reinforced armor igen? Der kommer en. Dreng, jeg placerer bare ud over det hele, Sådan der, så sharpness. TNT'et ikke kan gøre så meget mere. Skal jeg lave et snigangreb på blå, imens I beskytter sengen? Jamen, jeg har en TNT, så... Jeg har også en, jo. Okay, jeg ved ikke lige. Men hvis jeg dør... Nej, jeg vil gerne med på det der sneak-attack. Milo, du bliver på basen. Nej, det er mere, der skal være en, der laver sneak-attack på grund af, at... Nej, men jeg der vil skal gerne være være med. Okay, men kan du ikke så give mig TNT'en, fordi at jeg optager? Okay, Willy, hvor er du henne? Jeg er her. Jeg er lige her. Milo, giver du Bare også kast den. en TNT til Willy? Der er en blå, der kommer der. Willy, bag dig, Willy. Der er en blå der. Han bygger op. Den tager I. Sådan der, Milo. Nej, what? Han tager ikke noget knockback. Ja, LOL, præcis. what? Han tager kun LOL, det der, Holy moly. det så vi alle sammen godt, ikke? Ja. Jeg har allerede optaget det på en video. Jeg så det ikke denne gang. Nej, jeg står og slår på ham lige nu. Han tager ikke knockback, men jeg dræbte ham alligevel. Men Willy, du kan klippe... Ja, jeg skadede ham smart. Jeg er i gang med at få det selv. Willy, du klipper lidt ud af vores video, og så kan man lige se på Hypixel, at han hacker, okay? Ja. Nå, du De laver... kommer alle sammen lige nu. Gør de? Okay, men så burde du være alene på øen, så kan du...
Lige Ja, Willy, det er godt. Nej, han så dig. Gør han ikke? Det ved jeg ikke. Jeg tror, der var en, der så Jeg fik i hvert fald et trap der. Shit, Willy, der er en. Ja, han What, er jeg fik faktisk- det. Willy, kom så. Okay. Så, Willy. Fucking kom så. Yes! Ja, tak. Yes. Drenge, okay, nu er vi på det rette spor. Ja, sådan der. Jeg har fireball her. Okay. De kommer derovre fra. Kan du skyde dem med? Mit hjerte Kom får så, for meget Sam. lige nu. Nice. Det der snipe. Ej, jeg vil gerne have set det. Nej, det var sygt. Fik du ham? Ja, det var, han løb, og jeg ramte ham, imens han løb. Hvad laver han der? Han kigger op. Nå, han bokker. Ja, så. Hvad skete der? Hey, den sidste jeg skulle det herovre. Grøn sø. Han er på vores ø. Nej, det er Willy. Hvor er han henne? Han lavede lige usynlighedspotion et eller andet sted her. Ja, han er her. Ja, men Milo, du kan bare se sporene fra ham. Ja, jeg kan se hans partikler. Eller det der, man kan. Jeg tager ham herfra. Ja, tak. Ja. Yes. Nice. Og Milo blev first killer, og jeg blev second Dang. killer. Men i hvert fald, vi vil sige tak, fordi I så med på den episode. Hvis I godt kunne lide episoden, så vil det betyde meget for os, hvis I likede. Og hvis I subscriber, når vi når 50 subscribers, så begynder vi at lave en vlog-kanal. Om vi kan lide det eller ej, men ja. Vi tror bare, det vil være mere interessant for os at lave vlogs. Bare lad være med at se det. hvis Men vi det er, kommer også til at lave gaming. Ja, men vi får både en gaming-kanal og en vlog-kanal. Og gaming bliver vores main kanal. Ja, stadig. Men det kommer an på, hvor populære de forskellige kanaler bliver. Nå, men i hvert fald, vi vil i hvert fald sige tak fordi I så med på den episode på Smaski. Smaski. Vi ses. Woo!